Hej så, skønne piger. Nå, jeg tænkte, jeg ville lave en lille opdateringsvideo, siden jeg er på et hotel med rigtig, rigtig godt internet. Ja, hvor skal jeg begynde? Jeg er pt. i Delhi. Skønne Delhi. Jeg føler egentlig ikke rigtig, at jeg er i Delhi, fordi jeg arbejder på hotelværelse, og så er jeg i vores venners lejlighed. Og grunden til, at vi er her, vi har været her i en måned. Kælverne er det har simpelthen været en hel måned. Det edderrømme lang tid. Kæft, det er lang tid. Fordi at Kjell han skal have et pas. Han skal ikke engang have et nyt pas, han skal bare have et pas, fordi det har han simpelthen ikke. Og det er lidt problematisk, fordi det er ikke bare et pas, han ikke har, men det er også enhver form for identifikation overhovedet. Han eksisterer simpelthen ikke nogen steder. Lidt mystisk, men sådan er det. Jeg spørger ikke rigtig ind til det, så det er lidt besværligt. Han har ikke engang kreditkort i sin eget navn. Så så vi venter lidt på, at det skal blive ordnet. Det har været en meget, meget lang proces, og han er faktisk inde på ambassaden lige nu, for at sende ansøgning, eller for at modtage sit pas, eller for et eller andet. Jeg tror ikke, han modtager sit pas nu, jeg tror, det kommer til at gå et par dage. Så det er det, det vi laver lige nu, og så når vi ikke laver det, hvilket er næsten hele tiden, så besøger vi vores venner, der har en lejlighed, ikke så langt herfra. Det er en franskmand, jeg kender igennem en anden franskmand. Den sorte franskmand, som der er billeder af på Facebook, Aminata, hendes ven. Han har mødt vi i Goa, og så bagefter så tog han så herop, hvor i Goa der mødte han også ham inderen, han bor sammen med. Bor sammen med nu. Karen og Benjamin. Eller hvordan man siger det. Og ja, og de bor, Karen, inderen, han studerer musik, og han har de mindste lejlighed nogensinde. Det er ikke engang en lejlighed, det var sådan det var et værelse eller et toilet. Det er måske, rummet er 3-4 meter langt. Måske kun 3 meter, for at være helt ærlig. Ej, den er nok 4 meter. Det gør også lige meget. Og så er den cirka 2,5 meter bred. Og så er der så et lille toilet, og så har han en altan. Og det er det. Og han har en enkelt seng, og så har han noget rest på gulvet. Så tror jeg, vi tager 600 kroner om måneden eller sådan noget. Men de hygger sig helt vildt. De ryger en eller helvedes masse joints. Tror det er løgn. For klokken 9 om morgenen vågner de, og så kigger de på hinanden, og så ryger de en joint, og så sover de videre. Indtil klokken 12, hvor de vågner, og så sidder de og ryger joints igen, og så indtil om aftenen, hvor de så falder i søvn på et eller andet tidspunkt, efter at have røget nogle bong eller et eller andet. Ej, det gad jeg simpelthen ikke. Det er bare, de stener helt vildt. De laver ikke en skid. Så det er lidt kedeligt at besøge dem, så vi besøger dem rent faktisk ikke så meget. Vi var der i de første par dage, og så ellers så er vi bare hængt ud alene. Kælverne er ikke gået lidt i biografen. Vi har faktisk hygget os. Der er godt internet her, så vi sidder bare og ser film og snakker om, hvad man ellers gør. Og hvad er planen ellers? Så herefter så tager vi fra Delhi og ned til Pune. Pune ligger tæt på Mumbai, og Mumbai det ligger sådan midt sydpå,
og imens Delhi er heroppe nordpå, så det er rimelig langt væk. Det er 2 dage tog. Og Pune, det er den studenterby, jeg har boet i før i mange måneder. Sådan gået og kommet, og længst tid vi har været den nok var 2 måneder. Hvor vi har en masse venner fra Afrika, og en lejlighed, vi har boet i. Der bor, det er 2 pisse søde fyre fra Namibia. Pisse søde, Peter og Moses. De er mega søde, og den ene studerer geologi, og den anden studerer computer science. Og de er så søde, så vi har vores... Inde i stuen, der har vi en enmandsmadras. Det er så en madras, den er så den her størrelse. Og så har vi så sovet der mange nætter. Så om morgenen, så går jeg ned og køber ind, og hilser på alle inderne i området. Og det er jo sådan, altså... Det er jo, man bor jo i Indien, når man gør sådan noget. Det har virkelig været godt. Det har virkelig været hyggeligt, og Pune er en fantastisk by. Pune er sådan lidt Aarhus fornemmelse over sig, og der er sindssygt mange studerende. Og mange udlandske studerende, specielt fra Nigeria og fra Iran. Jeg har en rigtig god Irans veninde der også, som jeg var med i en Bollywood-film sammen med hende. Jeg mødte hende i Mumbai. Pisse sød pige. Rigtig skøn by, og virkelig hyggeligt. Caféer, der minder om Europa. Europæiske caféer. Rigtig gode biografer. Ja, og så... Så det er lidt det, der sker. Hvad skulle jeg ellers sige? Så det er helt hyggeligt. Vi bor i et lejlighedskompleks sammen med rigtig mange af vores venner fra Afrika. Rigtig mange fra Namibia og Nigeria. Rigtig mange fra Nigeria. Nigeria, de er lidt nigerianere, eller hvad fanden man siger. Folk fra Nigeria. Mænd fra Nigeria. Er lidt tunge at danse med, som man siger. Så hver eneste gang jeg går ned for at købe. Jeg køber altid morgenmad, fordi der er ikke nogen, der står op. Og hvis der ikke er nogen, der står op, hvis jeg ikke køber mad, så spiser de ikke. Så sulter de, og jeg er sikker på, at de sulter lige nu, de 2 fyre, når vi ikke er der. Hvad skal man gøre? Det eneste, jeg gør, det er at drikke cola. Når jeg går ned og køber morgenmad eller mad til resten af dagen. Det lokale marked, og så på vejen derned, så er der sikkert så vist, at der er en eller anden fra Nigeria, der kommer kørende på deres motorcykel bag ved mig, eller deres bil, eller kommer gående. Og så kigger jeg, så kan jeg høre sådan lyden af en bil eller en motorcykel, der kommer, og så kører den lige så langsomt, og så stopper den så ved siden af mig sådan, Hallo, you want a ride? Og så i starten, altså, ja, selvfølgelig, det kunne være fedt at få et lift ned og købe ind, for jeg er jo rimelig doven, som man siger. Og så får man lift, og så begynder de så, You want a Nigerian boyfriend? Jeg har godt nok, jeg tror det er nok med bare at have en sort kæreste, det har det helt fint med. Og You want a Nigerian boyfriend? You want me? I'm much better than Kelvin is. Hver eneste gang. Og der var en gang, hvor der var en af dem, der satte mig af lige uden for vores lejlighed. Så begyndte han bare at tage mig helt meget på røven. Så sagde han sådan, farvel, og så gik han bare sådan ned omkring mine baller, og så nærmest løftede mig op. Sådan. Jeg kan ikke rigtig blive sur. Jeg griner bare, og så skåede han væk og gik. Så det er lidt sådan Pune er. Hvad det hedder? Ja, men det er hyggeligt. Altså så... Ja, der er sgu altid de der dem fra Nigeria, der er så meget drama. Hele tiden. Der var lige her sidste uge. Der var der 2 fyre, jeg ved ikke om vi kender dem, måske kender vi dem. Der var 2 fyre, der kom op og skændes efter, de havde været til en fest, lige ude foran vores lejlighed. Og så den ene, han havde så hygget sig lidt for meget med den andens kæreste. Eller pige, eller hvad fanden det er. Og så den anden, han havde simpelthen, han slog ham bare ihjel. Han tog en flaske og slog den i stykker, og så stak han ham ihjel. Og mange af os venner, de var der. Og der var en specielt rigtig god ven, der prøvede at stoppe dem. Så det fandt... Altså det er bare for meget, der har drama. Hele tiden drama.
Men sådan er det. Så det skal jeg så hen til. Og der skal vi være i en uges tid eller 2, hvor Kelvin han skal færdiggøre hans album. Hans mixtape. Så vi skal en masse i studiet, tror jeg. Og og så bliver det færdigt, og så starter vores eventyr, vores kæmpe projekt med lave musikvideo, optage musikvideo igennem hele Indien, hvor vi starter med sydpå, og så bevæger vi os lige så stille op nordpå, hvor vi så ender op i Himalaya. Og vi skal igennem noget ørkenværk og ride på nogle kameler, og vi skal igennem noget jungle, og vi skal til noget strande, og vi skal ind og optage i Mumbai, og vi skal optage her i Delhi, og vi skal alt muligt. Det bliver skide sjovt. Musikvideoen handler om, det er en fyr, der løber med en fakkel. Han løber så fra syd, og så ender han op i nord, hvor han møder en munk, og så er det noget med munken, han puster, der er sådan noget special effects. Munken han puster flammen ud, og så sker der en masse ting og sådan. Så det er sådan den her rejse med faklen op igennem Indien. Det bliver skide sjovt at filme, og jeg købte et rigtig godt kamera. Og nogle gode linser. Og en god tripod. Så det glæder jeg mig helt vildt meget til. Endelig at kunne lave noget, som jeg altid har holdt af, og så gør det sådan ordentligt. Så det bliver skide, det glæder jeg mig helt meget til. Men så for at vi kan gøre det, så har vi startet en Kickstarter. Jeg ved ikke, om I kender. Det er sådan, så lægger man et projekt op, og så er der så folk, der sponsorerer det. Så alt efter hvor meget man sponsorerer, så får man så et eller andet igen. Så hvis man for eksempel sponsorerer $5, så får man en CD og en t-shirt, eller hvad end, som vi donerer. Så nu må vi se. Det håber jeg godt ikke på, at det lykkes, fordi ellers bliver det godt nok svært at få råd til. Vi skal nok finde pengene, men ja. Altså i forhold til, om vi skal, det er sådan, skal vi tage et tog, eller skal vi hitchhike? Eller skal vi have et telt og sove ud random steder, eller kan vi sove i et guesthouse? Det er sådan de valg, vi så kommer til at tage, hvis vi så ikke får pengene. Og så, og det gør vi så. Og så derefter, så tror jeg faktisk, at Kelvin han tager hjem. Det er næsten helt sikkert, så tager han tilbage til Canada, Toronto. Og jeg ved så ikke, ja. Og så tror jeg, altså der er jo ikke, altså jeg går efter ikke at have nogle planer, og ikke at lægge planer for fremtiden, fordi at det bliver aldrig sådan noget alligevel, og jeg bliver bare skuffet, eller det er bare spild af energi lige meget hvad. Men det bliver nok noget med, at jeg kommer hjem cirka i slutningen af juni, kommer til nogle skønne studentergilder. Det glæder jeg mig helt vildt meget til. Øj, tøser. For Holland. I så seje, men det kommer jeg til senere. Ja, og så bliver jeg nok i Danmark over sommeren, tjene lidt penge, og så kan det da godt være, at jeg smutter til USA. Ikke USA, til Canada. Til Toronto. Og få en lejlighed med Kelvin. Måske. Og så måske sammen med nogle andre, der kommer, nogle af vores venner fra, at vi er ude at rejse. Og så starter sådan et kreativt projekt, hvor jeg prøver at forfølge min drøm om at blive lidt fotograf-agtig. Instruktør-agtig. Og Kelvin han forfølger sin drøm om at blive musiker. Og så kommer der vi har faktisk en dansk ven fra København, som også gerne vil komme, og han vil gerne forfølge en drøm om at blive journalist, og så laver vi sådan under Dilated Academy. Sådan en, det er sådan en academy, så der er forskellige kreative personer, der er også flere andre kreative, der er også andre musikere, og der er også andre folk, der laver alt muligt, der gerne vil være med, der gerne vil komme. Så det kan være, det bliver sådan et kreativt fællesskab. Det kunne være mega fedt. Men lad os nu se, hvad der sker. Ja, så det er lidt det, jeg prøver lidt at forfølge den her drøm om at gøre noget med mit kamera. Det er lidt vildt. Så plus, jeg kan også gå til fjernstudie med HF.
og tage nogle enkelte fag, og så kan jeg også skrive for SU imens. Så det kan være det, jeg gør. Alt er muligt, men jeg tror næsten 100% sikkert ikke, at jeg kommer tilbage til Danmark permanent. Så sådan er det. Men jeg glæder mig til at se jer i sommer. Og så... hvad skal jeg ellers sige? Ja. Nu tror jeg snart, at videoen den er for lang. For så kan jeg vist ikke uploade den. Indien er sindssyg. Indien er fantastisk. Nu skal vi snart ud og rejse alle sammen. Så hvis helt seriøst overvejer til Indien. Helt seriøst. Jeg kunne godt tage mere et par måneder. Det kunne være super fedt. At bare et par uger. En uge måske. Man skal ikke... Og så rejse alene. For helvede rejse alene. Men det skal vi snakke om, når jeg kommer tilbage. Jeg er heller ikke for helt. Jeg har overhovedet ikke rejsegruppe. På ingen måde. Jeg lukker mig jo inde på et hotelværelse i en måned. Det er jo ikke... Men anyways, det er et fantastisk land. Fantastisk land. Og det ved jeg, det har jeg også sagt milliarder gange. Det er jo også kedeligt at høre. Så jeg glæder mig bare helt meget til at se alle sammen. Jeg glæder mig helt vildt meget. Og ja, så fucking seje, at I snart er studenter. Fuck, altså jeg har vildt meget respekt. Helt vildt meget respekt for jer. Jeg ved, jeg har kæmpet helt vildt hårdt. Helt vildt hårdt for den dag, hvor jeg får fundet på. Og I kommer til at kæmpe helt vildt hårdt, for nu er det snart eksamener. Men jeg ved, I klarer jer fantastisk. Det ved jeg. Jeg glæder mig helt meget til at se jer og give jer et kæmpe stort kram. Og vi skal spise spandefulde af ostemad. Og vi skal drikke kaffe, og vi skal lave kæmpe brunch. Og vi skal bare... Og jeg glæder mig bare helt vildt meget. Vi skal bare hygge os helt vildt meget og snakke om alt og intet og bare være sammen. Og jeg glæder mig til at give et kæmpe stort kram. Kæmpe stort kram. Jeg savner jer helt vildt meget. Og jeg tænker skide meget på jer. Altså, I betyder alle sammen rigtig, rigtig meget for mig. Og jeg er så glad for, at I stadigvæk er en del af mit liv. Selvom jeg har taget den her latterlige beslutning. Og laver lidt noget andet, end I gør lige nu. Men nu kommer vi snart til at være på samme bølgelængde på en eller anden måde. Bølgelængde. Hvad er det også? Nu kommer vi snart til at alle sammen være ude i verden. For en stund i hvert fald. Så jeg elsker jer rigtig, rigtig højt. Og vi ses jo snart for hulen. Til jeres studenterkilder. Og så må jeg altså passe på jer selv. Og ja, hej. Jeg elsker jer rigtig, rigtig højt. Hej. Okay. Hvordan lukker jeg den her nu? Okay, det gør jeg der.